Det vi skal, det er, at vi skal finde differentialkoefficienten til punktet, der hedder, eller til funktionen, der hedder f til x lige med kvadratrod x. Og differentialkoefficienten finder vi ved at differentiere vores funktion, og den gør vi ved at sige f mærke til x lige med 1 over 2 gange kvadratrod x. Og det er fordi, at kvadratrod x differentieret, det giver 1 over 2 gange kvadratrod x. Og det differentialkoefficienten, det svarer til tangenten til et punkt på grafen. Og vi kan lige prøve at tegne grafen for kvadratrod x her. Den ser sådan her ud. Og så svarer det også til, at vi har et punkt her, som vi kalder P. Og det vi så har fundet, det er så det er tangenten, som vi tegner op med gult. Så ser det sådan der ud til punktet P. Jeg vil altså bevise, hvordan det kan være, at den ender med at se sådan her ud. Og det gør jeg via den her opskrift 1. Og det, for at skulle finde den i opskrift, eller via opskrift 1, så skal jeg have et hjælpepunkt på grafen, og det har jeg så lavet her, som jeg kalder Q. Og så mellem P og Q, der vil der være en sekant, og den tegner jeg på orange her, den går sådan her. Så skriver jeg lige på, hvad jeg kalder koordinaterne for P og Q, og for P, der kalder jeg den x0, og så f til x0, og for Q, der hedder den x, og så f til x. Så vil jeg så bevise, at den differentialkoefficienten til den her funktion, det bliver det her. Og det gør jeg ved at først, og så finder jeg hældningen for sekanten, som jeg har tegnet på med en orange der. Og hældningen, det er jo angivet i bogstavet A, så vi kalder den A for PQ. Og det svarer simpelthen til forskellen på y-aksen, altså på y-punkterne, som er delta y, divideret med delta x, som er forskellen på, forskellen på x-punkterne. De her punkter ind i det her, og det svarer så til, at den kommer til at hedde f til x minus f til x0 divideret med x minus x0. Så gør vi så det, at vi sætter vores funktion, altså kvadratrod x ind på fx plads, og det svarer så også til, at f til x0, det svarer til kvadratrod til x0, så vi sætter kvadratrod x0 ind på f til x0's plads. Og så sætter vi det her ind på, så tilføjer det her, forlænger den med det, og det kommer så til at hedde kvadratrod x plus kvadratrod x0 gange med kvadratrod x minus kvadratrod x0. Og det er så divideret med kvadratrod x plus kvadratrod x0 gange x minus x0. Så bruger vi tredje kvadratsætning på den her. Og det svarer til, at vi ganger den her med den her, og den her med den her, og den her, den her og den her med den her. Og så ganger vi først kvadratrod x med kvadratrod x, og kvadratrod x med kvadratrod x, det giver bare x. Så ganger vi kvadratrod x med kvadratrod x minus kvadratrod x0, og det giver så kvadratrod x minus kvadratrod x0. Og så har vi kvadratrod x gange x0, men giver bare minus foran sig. Og så giver vi x kvadratrod x0 gange kvadratrod x, og det giver så plus kvadratrod x
gange kvadratet af x0. Og så har vi kvadratet af x gange minus kvadratet af kvadratet af x0 minus kvadratet af x0. Og det giver så x0. Og det svarer så til, og det er derfor, jeg ikke har skrevet det her ind, det er fordi, det går simpelthen ud med hinanden, de her. Og så hernede, der kommer den stadigvæk til at hedde kvadratet x plus kvadratet x0 gange x minus x0. Så kan vi så se, at x minus x0 lige kan gå ud med x minus x0, og så kommer der til at stå 1 over kvadratet x plus kvadratet x0. Det er så vores hældning for APQ. Og så skulle vi have, at vi havde jo, at det skulle være, vi skulle finde tangenten til punktet P, som var her. Og for at så finde tangenten til den, så kan vi gøre det, at vi rykker Q meget tæt på, sådan helt så tæt på som muligt, så at vores x, det simpelthen nærmer sig x0. Og så sætter vi sådan en x0 ind på x's plads. Det har jeg så lige gjort her, hvor jeg har sat x0 ind på x's plads her. Og det svarer så til, at det kommer til at hedde 2 gange x0 hernede. Og det næste, vi skal, det er så, jeg skal give et eksempel på anvendelse af differentialretning til bestemmelse af funktions monotoriforhold. Og det jeg gør, det er, at jeg finder monotoriforholdet for en funktion, der hedder f x med minus 3 x i tredje minus 3 x i anden plus 2. Og det første, jeg skal gøre for at finde monotoriforholdene, det er, at jeg skal finde den differentierede, jeg skal differentiere den her funktion. Og det gør jeg for, at jeg skal finde de punkter, hvor vi har en graf her, og så går den måske sådan her. Og så skal jeg finde de punkter, hvor tangenten til grafen, den er 0, fordi så svarer det til, at det er toppunkterne på grafen. Og så ved jeg, at mellem de her punkter, så vil det gå nedad eller opad, og det kan jeg så finde ud af senere. Men det første, jeg gør, det var at finde den differentierede funktion, f mærket til x, og det svarer til, at det hedder minus 3 x i anden minus 3 gange 2x plus 0. Og så ved jeg så, at f mærket skulle være 0. Og derfor går jeg så, skriver jeg lidt ned, f mærket til x det lige med 0. Så sætter jeg 0 ind på f mærkets plads, og den hedder så 0 lige med minus 3x i anden minus 3 gange 2x plus 0. Og så det svarer så, der står 0 lige med minus 3x i anden minus 6x. Det næste jeg så gør, det er, at jeg skal finde x, de to x-punkter, eller finde diskriminerenden først, men så ud fra den finder jeg så x-punkterne, hvor f til x det var 0. Og det gør jeg, ja, som jeg sagde, jeg finder diskriminanten, og jeg har a, det er minus 3 a, og b, det er minus 6, og c, den er 0. Og så skal jeg finde d ud fra det, og det er den jo lige med b i anden minus 4 gange a gange c, og det svarer til her i, at det hedder minus 6 i anden minus 4 gange minus 3 gange 0, og det svarer så til, at den hedder 36, fordi den her, det giver 0, og minus 6 i anden, det giver 36. Så sætter vi det hen i formen for, hvor vi finder x-punkterne, og den hedder x lige med minus b
plus minus kvadratrodet d divideret med 2a. Det kan man så se, det har jeg gjort her. Der har jeg sat tallene ind, og det giver så minus 2, og så giver det 0. Så vil jeg lave en monoterillinje ud fra de her, eller med de her værdier. Og jeg laver simpelthen bare lige en linje. Og så har vi, at x det er sådan ovenpå, og f til x det er nedenunder. F mærke til x det er nedenunder. Så har vi, at 0 punkter, eller der hvor f til x den er 0, det er, der er der 2 vi har, der har vi, at den ene den er minus 2, og den anden den er 0. Ved x er din 0. Det vi så skal finde ud af, det er, at om den går, altså om grafen den går ned eller op mellem de her punkter. Vi ved, at de her punkter, det er toppunkterne på grafen, men vi skal vide, om det går op eller ned mellem punkterne. Og det finder vi ud af ved, at vi sætter nogle tal, der er imellem de her punkter, ind i vores f-mærke til x, som var f-mærke til x lige med minus 3x i anden, minus 6x, og så sætter vi for eksempel så sætter vi 3 ind, minus 3 ind, fordi minus 3 er før, så ved vi, om den går op eller ned før. Og så sætter vi f mærke til minus 3 lige med minus 3 gange minus 3 i anden, minus 6 gange minus 3. Og det giver så minus 9. Og så ved vi, at den går nedad her, fordi at det var under, altså det var under 0. Og så ved vi, at her der har vi et lokalt minus, fordi den går ned til det mindste, der er lige der. Det er simpelthen det lokale nederpunkt. Så prøver vi at sætte minus 1 ind i den her funktion, fordi så har vi en værdi, der er her mellem, og så ved vi, hvordan den går mellem minus 2 og 0. Og så siger vi f mærke til minus 1, det er lige med minus 3 gange minus 1 i anden, minus 6 gange minus 1. Og det giver så 3, og så ved vi, at den går opad her. Og så for lige at tjekke, så sætter vi den så